liberalismen det er en ideologi, der bygger på individet. Det vil sige, at staten har ikke så meget at sige. Hvis det stod til liberalisterne, de vil gerne selv bestemme for det meste, hvad deres penge går til. Det gør som, at det, at du ikke skal betale så mange penge til staten, det gør, at du har ligesom en større drivkraft til ligesom at komme i arbejde og få en god uddannelse og selv tjene en masse penge, så du ikke bare siger, så bliver jeg rengøringsdame, og så får jeg alligevel ret mange penge fra staten også, eller at jeg kan gå på dagpenge og få alligevel ret mange penge til at kunne leve for, så jeg behøver ikke nogen uddannelse. Så derfor er liberalismen meget noget med, at staten ikke skal have nogen indflydelse, så derfor udelukkelsesstaten. Er vi der? Så det tror fint. Det sidder perfekt. Okay. Konservatismen. Konservatismen, de er en ideologi, som gerne vil beholde de gamle værdier og traditioner. Det vil sige, at de er modstandere af det nye. Og det vil sige, at de ikke er så glade for hurtige og hastige forandringer, som der nu kan være i det nymoderne samfund. Det fører så også videre til det næste punkt, at de gerne vil bevare de gamle traditioner, såsom kirker og andre gamle kulturelle ting kunne det være. Og til sidst deres motto, kan man sige, nationen, kirken, slægten og familien, som faktisk giver et meget godt billede af, hvad de konservative værdier er. Ja, du må godt starte. Ja, socialismen den er opbygget af, at staten skal eje alt, og man ikke selv har nogen friværdi eller nogen ting, man selv ejer. Det vil sige, at alle forretninger og fabrikker er ejet af staten, og der er ingen, der vil tjene mere end andre. Og der er ingen, der selv har noget, så alt er ejet af staten, og folk vil være ens. Vores favoritideologi, det er liberalismen, og det er det fordi, at de godt kan lide det der med, at det ligesom bygger på det frie menneske. Og vi vil gerne selv have mulighed for at bestemme, hvad vores penge skal gå til, uden at det ligesom er staten, der sidder med alle vores penge, og så kan de vælge, hvad de skal bruges til. Og vi vil gerne ligesom også have, at folk de skal belønnes for det, de laver, i stedet for at de bare får foræret penge af staten. Derfor er vi liberalister.